Action. Og det er stadig fredag, og det er lønningsdag. Og det er lige en ekstraudsendelse, nu tager jeg mit tripod igen. Men det er en lille video om min plan med at lave et LED spotlight til at sætte under på en større drone. Men nu er jeg lige sammen med tripod op. Jeg vil hente min åndssvage træbord. Jeg har 5 stativer, og jeg vil lige tage min jakke på, fordi jeg er så fed. Det er fredag, det er lønningsdag. Men jeg har bestilt sådan et 60-celle batteri til 70 kroner på 11,6 volt. Og de der LED-dioder, de kan andre briller, hvor jeg har sådan rigtig gamle, grimme briller, fordi jeg skal have læsebriller. Så, og hvem er der snakker? Ja, det er Fede John fra Mongo TV, eller John Olsen, Mongo TV, og jeg har min XX-large Nike-jakke på, fordi jeg er så fed, så kan man ikke se, hvor fed jeg er. Hov, det var ikke mig, jeg skulle filme. Men jeg vil uploade, jeg har problemer med mit internet. Jeg har 1 megabit forbindelse. Men simpelthen, jeg har købt sådan et 60-celle lipo-batteri. Det er ikke det her, det kommer først om 14 dage. Men jeg har købt, jeg har kun 2 arme, og jeg har ikke 3 arme. Men jeg har købt nogle billige LED lamper, eller dioder, til kun 4 kroner stykket fra Banggood.com. Så jeg kan lige tage et par stykker ud her. Men vi kan lige prøve at kigge. Men jeg vidste ikke, at LED-dioder ser sådan ud her. Der er plus og minus. Det er ikke så tydeligt på den her. Men det skulle være LED-dioder. Men jeg har fundet nogen, der er 3 gange så dyre. 4 gange til 16 kroner stykke. Som man nu har lige brugt 60 kroner på. Det her. Men det er altså 10 watt stykke, så min plan var, om man kunne sætte dem i kæde på en eller anden måde. Altså nu er det bare en test. Så fordi jeg tænkte på, hvis man kunne lodde, det her det er en JX10-plug. Og man kunne lodde, jeg tror den røde er plus. Skal den vendes om, og man kunne lodde plus på den her og minus, og så har jeg noget løs tråd. Jeg tænkte på, at man kunne klippe det ud her og så lodde i nogle mindre stykker herfra, fra minus til fra plus til plus, plus til plus. Og så sætte min lange række, så som minus, altså den første ledning skal være her, og så det her forlænger klipper man ud og lodder på kontakten her, minus til minus og plus til plus, plus og videre der. Og så har jeg købt sådan en kontakt her, taber mit tripod igen. Og jeg har simpelthen ikke noget forstand på elektronik, men nu har jeg givet 4 kroner stykker de derovre. Så hvis det går i stykker, så er det ikke sådan, man skal gøre. Men det er simpelthen så heldigt, at det der 60-celle lipo-batteri, det er en af de eneste med JTX. De røde her, JTX-plugs.
Så jeg tror simpelthen godt, hvad jeg skal gøre. Nu har jeg simpelthen en kontakt her med on and off. Men nu er det her, det er ikke, det er 2 celler på 7,4 volt. Så det er ikke nok til at... Men det kan jeg sgu også se, det er sgu forkert. Det skal være et hundstik. Så hvis jeg skal have den her kontakt på. Men jeg har vist også noget på, der er hund, der er forskellige, så skal jeg bare have en, en hundstiks kontakt. Så nu sætter jeg et hundstiks til et handstik. Som sagt, jeg er så elendig til elektronik. Og så har jeg et hundstik på kontakten. Så... Men nu skal jeg passe på at ikke kortslutte. Nu faktisk kommer der strøm, men nu vil lige sætte det på off. Og det er selvfølgelig meget godt. Men nu er der faktisk strøm på det her batteri, men det er 7,2 volt, så man må ikke sætte det sammen her, så eksploderer hele lortet. Så den står på off. Men jeg tror ikke, der er strøm nok. Så vi prøver at sætte det på on. Og så man prøver med plus og minus. Jo. Men der er ikke strøm nok. Jeg skal simpelthen passe på, at jeg ikke kortslutter det her batteri. Så, eller hvis jeg rammer off. Men hvis jeg kunne alt det her rod med min tripod og alt det her fis. Så hvis jeg kunne få det ned. Her. Den står også på 1x zoom. Her. Og så tænder jeg lige fra kontakten. Igen her. Putter den på on. Det siger, at de må altså ikke røre hinanden. Så eksploderer hele det her batteri op i hovedet på mig her. Det er faktisk ret farligt. Så nu sætter jeg på on. Og... prøver vi igen. Så nu dækker mine hænder altid pis og problemer der. Sådan her. Det er mig der ryster. Jeg er skide. Hvis de her, hvis det kortslutter, så springer batteriet i luften. Så. Men det kan jeg se, der er lys i, så man kan se det på videoen. Det virker faktisk, men det er kun 7,2, den skal have 9 volt. Men jeg har så skyndt mig at slukke, jeg har så på nøje med det her. Så off. Og jeg tager altså den her, jeg er så simpelthen på nøje med det her. Så jeg har set, hvordan det eksploderer. Der kommer, hvis du putter de to ledninger sammen, så kommer der bare en flamme. Eksploderer helt lort, og det er et ret stort batteri. Så det er på nøje over der. Og jeg har haft en masse tekniske problemer her i den her formiddag. Så jeg vil ikke slutte af med at et batteri eksploderer. Men jeg har simpelthen også pillet det her af her. Så det er simpelthen det vi skal gøre. Der skal være et hundstik her. Og et hand. Så vi kan faktisk godt begynde, og den er på off. Så, men den skal jo sidde på et eller andet, men jeg har sådan nogle klæbepuder. Jeg har ikke rigtig noget. Jeg har også noget velcro. Så, men det er fordi, jeg har sådan noget velcro halløj her. Så man kunne sætte den anden. Vi har både en hand og en hund velcro. Så man kunne godt sætte de her på. På tape på velcro bånd. Og løjet,
eller andet måde. Men så hører man, vi kan 1, 2, 3, 4. Men det var simpelthen en test. Og jeg tror ikke, at de skal røre ved hinanden. Kortslutter de. Så man vil kunne simpelthen skære... Nu har jeg skåret stykker af her. Men jeg har, det koster 4 kroner stykker, de her. Og vi kan simpelthen sætte dem på, for jeg kan ikke løje dem bare på, jeg skulle have et eller andet til at lime dem på. Så simpelthen så tænk mig at sætte 4. Sæt plus op. Plus op. Den sidder sgu allerede fast. Så de skal sidde rigtig første gang, og de må selvfølgelig ikke røre hinanden af. Så. Plus op, og fik jeg skulle sætte den på. Der. Og plus Men jeg har simpelthen lavet det her, en velcro stribe, og nu er det her off. Og jeg har simpelthen tænkt på, at man kunne løje det her plus til plus her. Og nu driver jeg den her ledning her. Jamen det er sgu svært at forklare, for det første, jeg har ikke forstand på elektronik, og jeg der er ingen, der hjælper, og jeg sidder her alene med alting. Og min højre arm er led, og zoom er 1, og det er, jeg er træt og alt muligt pis. Men man løjer det på sådan her, og så med det her ledning her, skærer man nogle stykker ud med den røde her. Og laver nogle løgninger, for eksempel rød herfra dertil, og videre med 2 stykker, 1, 2, 3, 3 stykker, og den samme her, nu 3 små stykker ledning, 1, 2 og 3, og så er den på kontakt her. Det er ikke nødvendigt at have den her kontakt på, man kan også fjerne den, men nu vil jeg godt have den her kontakt, fordi det er sgu meget rart, at man kan tænde og slukke, når man har klister og et batteri på. Så, men der har jeg altså mange af de her, men nu vil jeg bare lave sådan et teststykke på 4, og jeg har fundet nogle 10 volts dioder, som er meget kraftige. Og jeg har mange flere der, men jeg ved ikke, hvor meget den kan trække. Så jeg tror simpelthen, jeg har 16, ja, altså der er 12 mere, så der er til 160 watt. Men jeg tror sgu, det er langt nok, den her video her. Men der var en lille video om mine planer for et LED spotlight. Altså nu sidder den her drone her. Nu er den kun 4. Det vil sige, at hvis jeg sætter hundstykker, altså den skal ikke sidde på den her drone, så, men det kan den godt, så man kan prøve, men så sætter jeg noget hundstykket på velcro her med tape, så kan jeg sætte det her direkte på. Men den skal sidde på noget anderledes, men det er fordi, jeg skal have et stykke kevlar eller noget andet stift, men det har jeg så ikke lige nu. Men det var en lang forklaring af John Olsen, Monko Drones og Monko TV. Det var en lang forklaring på mine store planer om et LED spotlight. Og jeg synes simpelthen, at den video er lang nok. Og cut. Og cut. Og cut.